Jamen Søren har været med lige fra starten i AG København, da vi startede sidste sæson og rykkede op i ligaen. Har Søren været en integreret del af det. Jeg kender også Søren fra min tid som Brøndby-sponsor og hans tid som Brøndby-sponsor. Og vi bruger i dag mange gange Søren som, kan man sige, rollemodel for vores nye sponsorer, der kommer ind om, hvad er det egentlig, der skal til for at få succes i det her netværk. Hvad er det, der skal til for at, at få noget ud af at være samarbejdspartner med en sportsklub? Fordi der har Søren jo en fantastisk mantra omkring det med, at han deltager i alt. Og det passer fint til sådan, som jeg ser tilværelsen, at man skal være flittig for at komme nogle steder her i livet. Og der passer Søren Friis jo perfekt til den. Og i dag er han en stor del af AG København. Han er vel imellem vores fem vigtigste partnere i AG København, fordi han netop fylder så meget i netværket og gør så meget ved det. Og er rigtig god til at give rigtig meget arbejde ned i netværket. Og det er altafgørende for sådan en virksomhed som AG København, at hvis man skal lykkes, så skal man have folk omkring virksomheden som Søren Friis, som virkelig giver noget til AG København. Og det synes jeg også er noget af det, der kendetegner, kan man sige, ham som person, hvorfor hans medarbejdere, som jeg selvfølgelig også kender mange af dem, at han er meget givende som chef, en værd spredebasse, en sjov fætter, og det er jo en god menneskelig egenskab at have, eller gode menneskelige egenskaber at have.